Velkommen til Hatha Yoga-programmet på denne DVD, som er sammensat for både begynder og øvede. Optagelserne, som du kommer til at følge, er blevet filmet i min venindes hytte langt oppe i de norske fjelde i vinteren 2009. Hatha Yoga-programmet er sat sammen således, at man kan starte med at praktisere den første del af programmet, indtil det er blevet integreret. Når du føler dig klar til at gå videre med programmet, vil de efterfølgende øvelser begynde at have en lidt større sværhedsgrad. De 3 første dele i programmet indledes med åndedrætsøvelser på ca. 5 minutter, opvarmningsøvelser, som er vigtige ikke at springe over, vil vare ca. 10 minutter, efterfulgt af nogle klassiske Hatha-yoga-stillinger for begyndere. Så følger du dette, vil du have et godt lille program på cirka en halv times varighed. Rigtig god fornøjelse med praktiseringen. Med luften inde i lungerne suger du maven indad og opad, så brystkassen løfter sig. Og igen bevæger maven ned og frem, og så op igen og ned. Og det gør du dybt og roligt med en glidende bevægelse frem og tilbage, og masserer ligesom de indre organer. Næste gang du trækker luften op i brystkassen, så udånder du stille og roligt igen. Det var første runde. Træk vejret igennem normalt et par gange. Og så igen indånder du dybt og laver den bølgende bevægelse. Fortsætter så længe du kan holde luften inde uden ubehag. Øvelsen er rigtig god til at løsne spændinger i mellemgulvet. Og så lav den sidste runde selv. Første opvarmningsøvelse, du skal starte med, er lænderul. Bøj knæene og løft fødderne op fra underlaget. Bevæg nu dine knæ i små cirkelbevægelser. Så løfter du højre knæ op og cirkulerer det i store bevægelser både højre og venstre om. Og nu folder du dine hænder om højre knæ. Indånd, og på udåndingen trækker du knæet dybere ind imod din mave. Endnu en gang indånd og udånd, i det du trækker det endnu dybere ind, hvis du kan. Herfra trækker du knæet ud til siden. Ja, lige så langt du kan komme ud. Og ind igen og over til modsatte side. Så du på den måde tegner en halv cirkel med knæet. Kom ind til lige igen med knæet og stræk benet ud i underlaget. Indånd og bøj højre knæ og fold hænderne omkring det. På udåndingen løfter du hovedet op, samtidig med at knæet trækkes ind. Indånd i det du sænker hovedet og strækker benet ud igen. Udånd i det du bøjer venstre knæ ind og løfter hovedet med hagen mod brystkassen. Indånd og sænk hovedet og stræk venstre ben ud. På næste udånding bøjer du begge knæ ind og løfter hovedet op med hagen mod brystkassen. Indånd samtidig med at du sænker hovedet. Læg dine arme vandret ud til siden med håndfladerne opad. Hold dine knæ og fødder samlet. Nu indånder du, og på din udånding drejer du knæene ud til højre i gulvet, samtidig med at du drejer hovedet til venstre. Indånden kommer op til lige, og på udåndingen drejer knæene i gulvet til venstre med hovedet til højre. Indånder kommer op til lige igen, og så næste udånding kommer ud til den modsatte side.
Og sådan fortsætter du nu